her. Jip, jip. Tonys åben nugbimmer. Til når du i fugleflugt vil indhente en forpult krapyl, der selvstændig har tænkt sig at sondere og stepper. Tony Bonde. Flugt, det er bare spild af de ben. Den er skabt til frossen pløjemarker og moderat slalom i skov. Eskimo-parket. Bone, ikke bare polere. Tatasko, det kan en snil holde til. Rigtige mænd kan godt bære lidt hæl. Jamen Tony, det er da lige inden man kan kalde det en... Tundrasulki. Det er rigtigt. Are you serious? Patrulje. Trækkes nogenlunde perfekt af en spand miniputter. Ikke at forveksle med juniorhold. De vil fandme ikke anden at slås og rige. Og det er underligt. Du får fandme en på de hoved, gør du. Trækker, dreng. Det er bare noget, der kan slæbe en voksen mandfolk. Tophastighed. Ingen angst. Den bremser på... Nej, stop. Hold. Nu ved jeg godt, at det lød lige rigeligt CO2-neutral. Derfor smider Tony sgu da bare sådan en gammel kasse hårlak med oven i handel. Ozon. Det er sådan en ord, Tony han synes, vi skal stå sammen om at glemme. Til når de fasyrer skal dominere. Eller til motivation. Høb, høb i forpuler. Lighter, det er Tonys. Den er ikke til salg. Forpult, det er noget, man kalder en sladderhank. Der skal der overhovedet ikke have nogen tvivl om, at det klæder en mand som Tony med en årstid, hvor der er over 14 timers mørke i døgn. Men når sol skaber far for genkendelse. Puh, en Tony-bowler. Passer næsten enhver nøjser i orden. Fasonsyge i klassisk balladelook. Tony Bonde kommer og fanger dig. Grønlænder blazer, så der kommer korrekt. Den kan modstå regn, slud, sharp og gråd. Findes kun i gul. Jamen Tony, rigtig. Men det er også en slags valgfri. Sidst, men fandme mig ikke mindst. En liste over folk, man satme lige kan våge at ringe til. 112. Fy for en skæfuld. Tonys vinterkit. Hvad satan vil du give for? Kun en ærlig bud. Så giv en par dut på hallolut. Eller er der stadigvæk, Tony?